Hej alle sammen, og velkommen til det her afsnit i Harbors liv. Velkommen til. I dag så er det altså, at... hvad er det i dag? Det er mandag, og klokken er 5 om morgenen, og Harbor hun har lige sat sig ned og spiser lidt mad. Altså hun sætter sig lige ned og spiser lidt mad. Og Noah, han er faktisk også lidt sulten, så jeg tænker, Noah han kan faktisk... Nå, den er inde i køleskabet. Jeg vidste ikke lige, hvor vores muslingsuppe var, og jeg tænker lige... Okay, er det fordi, jeg skal have den her op, eller hvad? Ja, okay, tag en portion. Kom så, Noah. Hvad står der? Hvad var det, du kunne? Nå, du kan kun sige, hvad er det? Okay, jamen det er også helt fint. Det er også fint. Kom så. Kom så. Jeg ved godt, du er sur. Så kan man bare tage noget mad, altså. Nå, og så må du sætte dig ned. Bare sæt dig her. Kom så. Hvor blev hans mad? Oh my god. Det var det helt utroligt. Ja, og så må du gerne spise din muslingsuppe. Okay, jeg kan virkelig ikke, altså, Noah han er lidt mærkelig i dag. Nå, men jeg tænker, Harper, du kan, du har det helt godt, altså, det er perfekt. Og hvad for et trimester er hun i? Hun er i tredje trimester om 23 timer. Hvor hyggeligt. Nå, skal vi se, jeg tænker, vi kan sige, prøv at være rolig. Ja, kom så, eller vent. Du kan lige gøre det der arbejde, halløjsa. Du kan lige dele vittighed med dine følgere, og så kan du for eksempel dele billedet. Fordi vi skal have mega mange følgere, og så kan du opdatere din status. Hvad kan vi så ellers? Gøre reklame for et ukendt produkt, hvorfor ikke? Ja, det var det. Vi vil ikke slette vores profil. Nej. Og Noah, hvornår bliver du ældre? Du bliver ældre om 3 dage. Hvor hyggeligt. Og Harper fik 175 følgere. Super Harper. Og Harper, hun bliver voksen om 6 dage. Så jeg tænker, Harper, hun skal snart være at blive... Harper, hun skal snart have sig en mand. Altså, virkelig. Og jeg tænker, det er Cameron, der skal være hendes mand. Fordi jeg filmer det her afsnit lige efter, så jeg har ikke lige nået at se jeres spørgsmål. Nej, jeres... hvad hedder det? Jeg har ikke nået at se jeres... hvad hedder det? Idéer til næste afsnit. Så jeg har lige filmet det her lige efter. Eller ikke lige efter. Sådan nogle timer efter. Ja. Yeah. Men Harper, hun sad bare og hygger sig foran computeren. Og Noah, skat, du kan... Okay, nej, det kan du ikke. Hvad kan han lave? Han kan bare lege, tænker jeg. Jeg tænker, han kan lege med sine lille bamse her. Hvorfor ikke? Kom så. Og jeg tænker faktisk lige om lidt her om nogle dage, så tænker jeg faktisk, at vi flytter ind i ind i et hus. Eller om nogle afsnit, så flytter vi ind i et hus. For jeg tænker lidt, at det er det, vi gør. Fordi vi skal jo have en ny baby, og vi kommer ikke til at have nok plads. Kan I se, vi har ikke nok plads. Et værelse, et andet, og så det her. Vi har ikke nok plads i hvert fald, det kan jeg godt sige, det har vi ikke. Og så også hendes mand, han flytter ind hos hende snart. Jeg tænker, han flytter måske ind hende bare i... Skal vi sige, at han flytter ind hos os her til sidst i afsnittet? For så kan vi måske finde et nyt hus i næste afsnit. Så gør det? Jeg ved det ikke. For jeg tænker også, Harper, hun skal flytte ind i hun flytter ind i Brindleton Bay. Tjente 500. Åh, du mistede 143. Det var ikke så godt. Nå. Men jeg tænker, Harper, hun flytter ind i Brindleton Bay. Jeg glemte lige, at... jeg tænker, hun flytter derind, når vi nu har, selvfølgelig, når vi har pakken. Og pakken udkommer den 10. november, og jeg har forudbestilt den. Der er bare lige nogle problemer med min forudbestillelse, står der... at der ikke er trukket penge, at der ikke var penge nok på mit kort, så her den 1. november, så er det, at de tager pengene igen, eller hvis de ikke gør det, så bliver jeg nødt til at annullere forudbestillelsen, og så bliver jeg nødt til at forudbestille den igen. Men jeg kommer i hvert fald til at have hunde og katte den 10. november, det ved jeg også, fordi jeg kommer til at lave en livestream. Yes, super. Jeg glæder mig mega meget til, den udkommer. Ja, jeg tænker, at vi skal også lige have et nyt bord. Okay. Fordi at jeg kan ikke ændre farven her. Kan jeg? Nej, okay, det kan jeg ikke. Jeg kan godt ændre farven sådan her. Yes. Vi. Nogle gange så ved jeg ikke hvorfor jeg har lyst til at lave sådan. Vi. Ja. Men vi ændrer lige farven til sort. Og hvad med her? Her kan vi lige ændre farven til sådan at den passer til. Lige den her farve. Ja, lad os sige den farve. Ja. Det er super. Nå, hvad laver du, Noah? Du, jeg elsker virkelig, at Noah har det samme tøj på hver eneste gang. Hov.
kommode. Skift tøj. Og så tænker vi, skifter tøj til det her. Yay. Ej, hvor du hyggelig. Nå, jeg tænker, at Noah han kan gå ud og møde nogle nye mennesker. Okay, der er jo bare ingen mennesker her. Det var det helt utroligt. Hey, er det ikke... Nej, det er ikke Cameron. Jeg troede, det var Cameron, men det her, det er Jacob. Og så hvad er det? Ej, det er Elsa. Det er... Ah, oh my god. Prøv lige at se den her lille ting. Nej, hvor den sød. Hyggelig. Ej, så er der duer. I'm gonna die. Så er der også en bil, og så er der også parkering. Hvad har vi ellers her i den her by? Vi har ikke en skid. Eller, jo, vi har det her vand. Altså, hold da op, hvor er det flot det her. Altså. Nå, jeg tænker i dag, så kan vi måske godt lige gå ud og... Oh my god, Mason! Hvor mange gange skal du egentlig komme ind i vores freaking lejlighed? Altså, hold da op. Harper skal være på timer, men hvad? Skal Harper... Ej, Harper, hun skal jo på arbejde. Jeg håber lidt på, at vores lille Mason... Nej, Noah. Det er fordi Mason var her. At vores lille Noah, han kunne komme ud og lege lidt. Nå, det kan han ikke. Det er synd. Så må vi gøre det... En anden gang, altså. Jeg ved i hvert fald, at Noah, han kommer til at lege meget, når han er barn. Det gør han. Fordi der kan de meget mere, synes jeg. Du må gerne tømme din skraldespand. Kom så. Hyggeligt. Godt, Harper. Nå, jeg tænker, Harper, hun skal faktisk på i bad, inden hun tager på arbejde. Nå, okay, det er du allerede i gang med. Super, Harper. Super. Hvad laver Noah? Noah, han, Hvad laver vi? Tænker, hvad er det, der står her? Lyt til musik. Børneradio. Der står ikke... Nå, okay, lyt til børneradio. I hvor lang tid står der? Nå, der står ikke... Okay, så har vi fået den. Vær sjov sammen med Mason. Det kommer ikke til at ske. Snak med spejlet. Okay, lad os gøre det. Det kan du så ikke, eller hvad? Okay. Nej, og nej, og nej, overhovedet ikke. Hvad står der? Send i dagpleje, okay. Super, så kan vi lige hurtigt skynde os lidt. Hey Mason, nej, Noah, oh my god. Noah, du skal i børnehave, eller hvad fanden det er, han skal over til. Og så er han her igen. Hvad fanden? Hvad laver du, Noah? Er det ikke meningen, du skal være i dagpleje? Forladt. Ja. Ja. Du skal jo nok i dagpleje. Oh my god. Kan jeg så styre ham? Oh my god, jeg kan styre ham. Ej. Så kan du sidde og se lidt tumlingvideoer. Du skylder 600 millioner. Det har vi faktisk penge til. Det har vi. Nej, gå nu væk, Mason. Hvor er han? Han er her da ikke. Nå. Du må gerne sætte dig her, imens du sidder og ser det der. Jeg kan godt lide, at han ikke er sendt i dagpleje, for det har vi sagt til ham, han skulle være. Nå, han er så sød, lille Noah. Nå. Lille baby. Jeg kan lige vi bare tager en helvedes masse billeder af ham. Altså, i sådan en små rum, eller sådan, i nogen rum, kan jeg godt få noget at styre kameraet. Det kan jeg godt. Men bare på toilettet, der kan jeg ikke. Det er fordi, jeg har sat væggene op. Jeg kan bare godt lide, at væggene de er oppe. Og så kan man se alt. Betty, Betty, kom op. Nej, ikke tale med Mason. Jeg tænker lige, vi kan spole lidt. Okay. Er det bare mig, eller er sådan lyden meget langsom? Er det ikke meningen, når man spoler, så skal lyden gå hurtigt? I don't know. Nå, Harper, hun er kommet hjem fra arbejde. Kan du lige komme herind? Kom så, Harper. Kom så. Okay.
Harper, du? Oh my god. Det er da bare helt utroligt. Ej, jeg får lyst til at dræbe ham lige nu. Hej, hej, Mason. Gå din vej. Vi skal lige have væggene ned, når vi skal ud på toilettet. Fordi nu skal du give et bad til Noah. Kom så. Noah, skat, du skal have et bad. Jeg kan godt lide Harper, hun ikke laver en skid, altså. Super. Så gør hun noget. Det var utroligt. Jeg skal lige sende noget. Det er fordi, at mine forældre, de er... Men ikke. Super. Super, sådan her. Det er fordi, jeg lige skal sende nogle beskeder. Oh my god, okay, okay, nu skal jeg i gang igen. Du skal jo have et bad for fanden. Du skal have et bad for fanden da. Oh my god, hvorfor stresser det her barn. Men det er som om Noah ikke gider have et bad. Nej, stadig ikke. Okay, Noah, kan du ikke lige få din mor til at give et bad til dig? Endelig. Tusind tak. Okay. det er bare fordi, at jeg læste lige en kommentar på min video. Nå. Oh my god, den er helt utrolig. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Okay, nu sker der et eller andet. Vi snyder lige med hans behov, som bliver glad. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker. Han gad bare ikke en skid. Altså, det var det helt utroligt. Bad nu. Vil du have et bad? Ellers, altså, han må ikke dø jo. Altså. Ja, vi skal have et bad. Tak, endelig. Nej, okay, der skal jeg stadig ikke noget. Okay, jo, nu gør der. Gør det. Åh, det var på tide. Han må lige få et bad. Kom så. Og så må Harper lige servere lidt aftensmad. Italienske kødboller. Det lyder lækkert. Hvad laver Noah? I'm gonna die. Altså, Mason. Fis af. Jeg har ikke givet ham nogen, ved hvad, jeg er i hvert fald stress, altså, lås døren for. Alle på nær Harper, og så siger vi fandme, at vi giver adgang til Noah. Det er fandme utroligt. Jeg slutter sådan. Ej, jeg skal lige ind på min, tidtagning. Sådan der. Yes. Der er 16 minutter tilbage. Jeg vil gerne have dig lidt mindre. Nej, lidt mere, undskyld. Åh, det er ikke dig, der synger. Oh my god, shush. Hey, hvad har du på komfuret? Jamen, du må da gerne komme ind. Inviter med til at spise. Super. Ej, så kan Noah lige dele kærligheden. Bare kom ind og spis. Nå. Hvad? Ej, det vil hun ikke. Ej. Ej, nej. Han er så sød. Og hende der dame, hun er så ond, altså. Det kan man ikke bare gøre mod Noah. Noah, du må lige tage en person. I kan bare skride væk. Vi skal ikke have jer ind i vores hus alligevel. Det er godt, vi har låst døren. lad os se. Okay. Jeg tænker lidt. Du kan lige spise din mad. Og så Harper, jeg tænker faktisk, du kan sætte dig ned ved din... Dit barn.
Og så kan I måske sidde og se, sidde og se lidt, lidt tv sammen. Se film med. Se. Du kan ikke se det sammen med Noah. Men du kan se det selv. Rumskibssimulator. Ja. Du må gerne tænde dig et fjernsyn, super. Og så... Ej, for fanden. Jeg kommer til at slukke det. Se film, se rumskibssimulator. Eller rumskib et eller andet halvøjser på eventyr. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg kan ikke huske det. Nå. Men Harper, du må lige sidde og se det der. Og imens, så kan Mason også godt lige se lidt med. Oh my god, så står Mason op igen. Mason, du skal faktisk sidde igen. Kom så. Sæt dig. Ej, for pokker. Mason bliver... Okay, Mason bliver ældre om 3 dage. Det bliver det hyggeligt, når han bliver ældre. Det tror jeg i hvert fald, det bliver sådan lidt hyggeligt. Fordi at, jeg ved ikke hvorfor, det synes jeg bare. Måske kan det være i næste afsnit, at vi kan holde fødselsdag. Maybe. Jeg ved det faktisk ikke. Okay, det der gør du ikke. Jeg tænker, Harper, hun kan få dig til at gå i seng. Godnat, historie, tak. Nej, okay, du skal... Harper, du skal over og sige godnat. Kom så. Hej. Super. Ej. Det er godt, det der. Super. Vi skulle lige have et billede. Niba Hana Zakini. Yasunai. Ah, okay. Vi kan lige spole lidt. Og så kan jeg... Så tænker jeg faktisk lidt, Harper, hun kan hoppe i seng, når hun er færdig. Hvad står der? Du har... Hvad står der? Okay, du har sovet rigtig godt, så... Hvem er det, der altid griner? Er det hende? Mason, hop i seng. Hvad står der? Det larmer for meget. I'm gonna die. Hvem er det der? Ej, det er de der to, der larmer. Harper! Ud og banke løs på døren. Det tænker jeg nok er det vigtigste, du skal gøre nu. Noah, han går ikke med. Okay, godt. Åbn den skide dør. I larmer for meget. Stop med at have i hue. Okay, vi slukker lige alle lys. Det kunne være meget hyggeligt. Sådan, så ligner det sådan, at alt lyset er gået. Ej, så alt lyset i deres lejlighed er gået. Ah, hvor sjovt. Og så kommer Noah i sin bamsekostyme. Utroligt. Ej, se. Ej, prøv lige se. Så alt lyset slukket, og så er der kun det her. Oh my god. Ej, hvor det pænt. Ej, hvor det pænt. Ej, prøv lige se. Nå, jeg tænker, at vi kan lige tænde lyset igen. Tænd lyset igen. Hvordan tænder jeg lyset igen, for fanden? Jeg kan vist ikke... Okay, jeg kan ikke finde noget at tænde lyset. Tænd alle lys. Hvor er Noah henne? Noah, han er udenfor. Åh nej. Noah, du skal sove. Gå i seng. Kom så. Der er stadig for meget larm, siger han. Det er der faktisk ikke, Noah. Det er faktisk det, der ikke er. Han kan stadig ikke sove. Det larmer for meget. Nej, det larmer jo overhovedet ikke. Der er jo ikke nogen, der larmer. Hvad står der? Lav en vred pølle. Okay. Jeg skal lige se, er der en... Der er jo ikke nogen pølle, for fanden. Jo, er det det? Er det det? Nej. Okay, jeg tænker ikke, du skal råbe, Harper. Der er ikke nogen, der vil have, du råber. Du kan hoppe i seng, og det kan du også snore. Nej, du kan stadig ikke. Det larmer for meget. Det larmer faktisk ikke, Noah. Du kan snakke med den. Nå, det er sødt, det der. Du kan lige snakke lidt med den. Nå, nummer 5. Oh my god, lige er der en ting, vi har nået. Det maksimale færdighed på. Det er fandme fedt. Okay, Noah, du kan lige hoppe i seng, tænker jeg. Hop i seng, kom så. Det er fandme på tide, altså.
Jeg tænker lidt, at vi kan invitere Cameron over her om morgenen. Eller hvem skal Harper ikke? Okay, Harper, hun skal først på arbejde om 2 dage. Interessant. Så kan hun lige... Oh my god, hvad var det? Vi har egentlig glemt... jeg glemte lige, at vi skulle betale leje. Skal vi se. Så kan vi lige tage et skumbad med rosenblade. Og så kan vi også lige moppe det her op. Og hun har bare ødelagt alt. Hvem fanden er det spøgelse? Hvem er det spøgelse? Undskyld mig. Shit, hun er... Hun sover meget. Okay, se. Vi gør mange ting i dag. Kom så, Harper. Føder om. Oh my god! Hun er i 3. semester. Det gør hun føder i dag. Vent. Så skal vi jo... Ej! 2 dage, okay. Oh my god. Så skal vi jo flytte. Ej, så skal vi jo flytte. Det glemte jeg lige. Oh nej. Jeg spoler lige tid. Det skal jeg lige lade være med. Du vil gerne spise. Okay, det kan jeg også godt se Noah vel. Så vi kan lige se være lidt. Rør ikke med bacon. Ja, ja, kom så Harper. I gang. Du kan lige blive færdig. Og hvad står der? Mason? Nej, ikke Mason. Oh my god, Noah. Noah, du kan lige give den her et knus. Du kan lige... Hvem er her? Han kan ikke komme ind. Jeg har låst døren. Jeg har låst alt. Han kan ikke komme ind. Hvem er det her hernede? Oh my god, det er Cameron. Vi vil gerne have dig herop, Cameron. Kom så. Stopper Cameron så op, eller... Eller, okay, Cameron han går stadig. Nej, ej, oh god, du stopper jo ikke. Stop med at gå, Cameron. Vi skal flytte sammen i dag, eller vi skal sådan... Du skal bo hjemme hos os. Ej, jeg tænker, at vi flytter... Altså, vi har en leje, eller vi har et hus, fordi vi skal bo i et hus. Vi har et hus i næste afsnit, tænker jeg. Så jeg tænker, i næste afsnit, så er vi selvfølgelig flyttet. Og jeg ved heller ikke, om jeg gerne vil... det kan også godt være, at næste afsnit, det bliver, hvor vi bygger det næste hus. Altså det nye hus. Det tænker jeg... Ej, skal det bare være det? Jo. Jo, det gør jeg. Jeg gør det. Og så når det her afsnit er færdigt, så bygger jeg lige et hus. Jeg tænker, huset... Det skal sådan... Det kommer til at passe til deres penge, tænker jeg. Ikke? Altså, det er deres første hus, de flytter ind i. Og så, når Brynderton Bay kommer, så tænker jeg bare, at de flytter ind i Brynderton Bay. Altså, hvis de selvfølgelig ikke har penge nok, så tænker jeg lige, at... Jeg spørger, at de kan låne et lån, tænker jeg. Laver lige sjov, ja. Vi lader som om, de låner et lån, og så at de flytter ind. Fordi jeg vil gerne have, at de har et stort hus, når de selvfølgelig skal have en hund. Ja, lad os. Ja, godt. Du kan lige vaske det op. Og der står oh my god, okay, du skal stadig sige noget til Cameron. Det er bare, oh my god, Cameron, han er her ikke. Gud. Der er jo ingen mennesker. Jo, de der 2, de var der lige. Men Cameron er her ikke. Cameron. Cameron kan altså ikke bare gå sin vej. Hvem er det her? Det er en eller anden, jeg ikke kan finde noget udtale. Savannah. Hej med dig. Havana, unana. Okay, jeg skal nok stoppe. Ej, er det bare mig, eller kan jeg ikke se Cameron for fanden? For filen da. Oh my god, okay. Jeg tænker lige, at vi siger... Jeg siger meget, oh my god, det skal jeg lige stoppe med. Jeg tænker, at vi siger, Cameron, du kan lige komme hjem til os. Kom så. Hvad stod der ellers? Send flyttende sms. Okay. Mason! Gå væk! Cameron Brooks kommer lige om lidt. Okay, super. Jeg tænker... Hvad gjorde jeg lige der? Nå, vi låser lige den her op, fordi så skal Cameron... Kom, Cameron. Kom ind. Vi kan lige sige hej med dig. Eller sådan hej til Cameron. Okay. Hun skal bare lige invitere ham til at mærke maven. Er hun ikke... Jo, hun er blevet gravid med Cameron. Er hun ikke det? Okay. Hun er jo blevet gravid med Cameron. Og så er det, at hun har fået Noah sammen med Mason. Okay, super, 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 super. Jeg skulle lige puste det. Du må gerne mærke maven. Yay! Ej, hvor godt. Jeg kan godt lide, at Mason er bare sådan bagved og sådan snakker.
Hov, det var ikke lige meningen. Hvordan? Sådan er. Løft humør. Det lyder som om, han har fået sig en ny kæreste. Det er til interesser. Del sladder. Okay, nu tænker jeg. Er I klar, venner? Tænker, hvis I spørger om at flytte sammen. Oh my god. Spørg mig at flytte sammen. Kom så. Woo! We can do it now. Mason, gå din vej. Vil du gerne flytte sammen? Ja, yeah, det vil jeg gerne. Woo! Flyt sammen. Yay, så flytter. Hvad hedder han nu? Cameron. Ja. Cameron flytter hjem til os. Det er mega hyggeligt. Og så tænker jeg, at til sidst har jeg også, så kan jeg sige, at han frier til os. Eller han frier til. Okay. Nå, de er brødre for fanden. Ej, de har 53.000. Nej, vi har ikke en skid. Hvor meget er det egentlig Cameron, han har? Jeg har ikke engang spillet på ham, så jeg ved ikke, hvad for et arbejde han har. Jeg ved ikke, om han har et arbejde. Jeg ved ikke, hvor mange penge han har. Han har jo ingen penge lige nu. Han har... Må jeg se, hvornår er det, du bliver ældre? Du bliver ældre om 11 dage, så Harper, hun bliver ældre end dig. Oh my god. Wow. Må jeg nok sige, Cameron. Nå, jeg tror faktisk, det er, fordi jeg har downloadet ham fra internettet. Eller fra galleriet, så jeg tror nok, det er derfor. Sikkert. Det er mig, der aldrig tjekker folk, altså. Jeg tjekker aldrig, hvad for et arbejde de har. Nå, jeg tænker, Cameron. Ej, jeg glemmer ikke meget. Vi kan se, okay. Og vi gør det lige herude. Vi frier til ham, eller vi frier til hende herude. Godt, kom. Snak sammen her. Kom så. Skynd jer. Okay, oh my god. Oh my god, nu sker det. Nu sker det. Jeg glæder mig helt vildt meget. Romantisk, fri til. Nu sker det. Kom så. Oh my god. Var det hyggeligt. Okay. Hej. Var det sjovt. Tag hunden. Ej, hun gjorde det. Ej, hvor godt. Okay, vi skal lige have et billede af hende, der gør det der. Hun tænker sikkert, endelig er jeg. Har jeg fået en, jeg kan blive gift med. Ej, hvor hyggeligt. Ej, hvor de søde sammen. Ej, jeg kan ikke tro det. Oh my god. Ah, hvor godt. Jeg kan godt lide, at vi bare tager helvedes masse billeder lige nu. Nå. Men venner, det var faktisk bare det for det her afsnit. Jeg håber virkelig, at I kunne lide det. I næste afsnit, så er vi altså flyttet hjemmefra. Eller, okay, det er vi så ikke. Fordi vi er allerede flyttet hjemmefra. Men i næste afsnit, så bor vi altså ikke længere i vores kære hus. Mason, okay, du må gerne lege med vores barn. Men, ej, jeg kommer til at savne den her lejlighed så mega meget. Ej. Det er sådan, jeg kan ikke tro, at vi flytter hjemmefra nu. Nej, oh my god, jeg siger altid flytter hjemmefra. Jeg kan ikke tro, ja, forlovet. Jeg kan ikke tro, at vi flytter fra den her lejlighed nu. Ej, jeg er virkelig ved at tude. Ej, det er fordi, der er sket så meget i den her lejlighed. Det er helt utroligt, tak. Nå, der er sket så meget i den her lejlighed. Det er helt utroligt, ej. Prøv lige at se, og prøv lige, jeg dør virkelig. Jeg tænker, at vi skal bare beholde... Vi beholder sådan... Masons værelse. Nej, Noahs... Oh my god. Gå væk, Mason. Vi beholder Noahs værelse. For nu ved jeg, at... Nu hvor Mason, han kommer til at stadig bo i lejligheder, så er det, vi flytter over i... Jeg ved ikke, vi flytter jo over i en ny by. Og jeg ved ikke så... Altså, når Brynnesen Bay kommer ud, så flytter vi med det samme. Altså, seriøst. Ej, hvad er det... Oh my god. God, det er den sidste dag i den her lejlighed. Det er helt utroligt. Nå, hvornår er det, du føder, skat? Skat. Jeg kan ikke lige huske, hvornår hun føder. Jeg tænker, skal vi ikke lige hoppe i seng? Fordi det kan godt være, at hun snart føder. Du må gerne gå din vej. Du skal på arbejde om 3 timer, okay.
Interessant. Okay. Okay, jeg ved godt, min tiltaling er færdig. Jeg vil bare gerne have, at vi kan hoppe i seng. Okay, jeg tænker lige sådan, vi hopper alle sammen i seng, fordi så er det, at hun måske får vejr, og skal hun føde, så kan der ske flere ting i det her afsnit. Så vi stopper ikke lige nu. Nej, vi skal lige hurtigt herind til at få vejr. Tænker jeg. Okay, du skal på arbejde. Okay, Mason, du hopper lige... Mason, oh my god. Cameron. Cameron, du kan lige hoppe på arbejde. Så kan vi også lige se, hvor meget han tjener. Vi har jo 3.000 lige nu, og jeg ved ikke, hvor mange penge vi kommer til at have i det nye hus. Jeg skal i hvert fald bygge det nye hus, og jeg glæder mig mega meget til at bygge det. Altså, det bliver så hyggeligt, det hus. Jeg tænker, måske flyver vi bare ind i en af de huse, der er i Windenburg. Nej, ikke Windenburg. I Willow Creek. Tag imod sponsorat, ja. Altså, vi flytter bare ind i et af de huse, der er i Willow Creek, eller i Oasis Springs. Altså, vi flytter bare ind i et af de huse, vi har. Ja, altså, i den... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, vi flytter selvfølgelig ind i det hus, vi kan. Ja, det gør vi. Super. Og jeg ved så heller ikke, hvad for et nabolag det er. Det er mega svært. Altså, jeg tænker, vi flytter ind i... jeg tænker lidt på Windenburg. Eller Willow Creek. Eller... Jeg ved det virkelig ikke. Jeg tænker lidt Windenburg. Det er meget... Vi gør det i Windenburg. Jeg flytter altid ind i Willow Creek, så vi gør det nu i Windenburg. Altså, nu bor vi i San Marino, så går vi ind i Windenburg, og så når Cats and Dogs udkommer, så bor vi så i San... hvad hedder den? I Brynnelsen Bay. Ja, yes. Det er en aftale. Åh oh, nej, oh my god. Han skal have et bad. Oh my god, han tjener lige 2.000. Oh my god. Fandme mange penge, mand. Det må jeg nok sige. Det er fandme mange penge, vi har. Nå, tænker lige, at vi kan spole i tiden. Fordi så kan du lige hoppe i bad. Og Cameron, du kan lige hoppe i seng, tænker jeg. Kom så. Harper, du har brug for at spise. Du kan bare lige hurtigt hoppe i. Hov. Hvor blev... Åh, der var den. Hvorfor kan jeg ikke putte den... Åh, sådan her. Nu tænker jeg lidt, at vi skal jo hoppe i seng. Du kan lige hoppe i seng. Og Harper, du skal altså også hoppe i seng. Fordi at jeg vil gerne have, at du får vejr snart. Fordi så kan vi føde. Og så kan vi komme videre. Fordi så ved jeg altså, hvor mange børn. Oh my god, Mason, gider du gå din vej. Så ved, han er virkelig en stalker. Det er helt utroligt. Men så ved jeg i hvert fald, hvor mange børn vi får. Og hvad for et barn vi får. Fordi at, så kan jeg også lige lave det der hus til det barn. Nu ved jeg så ikke, om vi får flere børn. For at være ærlig, det ved jeg virkelig ikke. Oh my god, du har virkelig brug for at komme på toilet. Kan jeg se. Kom nu, Harper, få de vejer for fanden. Jeg kan lige det her afsnit, det tager bare lang tid. Oh my god, der er en dag tilbage. Ej, venner. Oh my god, Harper. Der er en dag tilbage, og så er det, når Harper, hun... nej, ikke når Harper. Så tænker jeg, så i næste afsnit, så er det, vi måske kan få Noah til at... til at blive et barn. I don't know. Det håber jeg lidt. Noah, skat, du skal bare hoppe i se... Oh my god. Noah, han er fandme sulten. Åben. Vi har ikke noget mad. Bed Harper om noget mad. Kom så. Noah, du skal bede Harper om noget mad. Du må ikke dø. Jeg dør, hvis han... Yes. Okay, jeg er mega glad, fordi nu har vi fået vejr, og nu betyder det, vi skal føde. Woo! Du kan gerne få noget mad. Kom nu, Harper. Han må ikke forsvinde fra os. Oh my god, der sker så meget i det her afsnit. Noah har snart fødselsdag. Harper får vejr. Oh my god. Og så er det også, at hun bliver forlovet. Det er fandme et godt afsnit, det her. Fød på hospitalet. Kom så, afsted, Harper. Nej! Shit, jeg skal ikke deltage. Nej. Jeg vil ikke deltage. Jeg vil helst ikke deltage. Jeg vil bare gerne sende hende alene. Kom så, Harper. Hej. Oh my god, venner. Jeg glæder mig mega meget. Tænker vi bare at ansætte en barnepige? Hun fik en dreng. Nej! Jeg græder lige nu. Hvorfor fanden skal hun få en dreng? I'm gonna die.
Og jeg er mega sur. Jeg vil gerne have en pige, for fanden. En gang, altså, kom nu. Nå, jeg finder lige et navn til ham. Jeg ved ikke, har I ikke... kom I ikke nogen gange med idéer til navnet? Det ved jeg virkelig ikke. Hvad for et afsnit, vi er kommet til? Jeg ved det ikke engang selv, altså. Okay, vi afsnit 9. Sidste afsnit, det var afsnit 9. Altså sidste afsnit, der kom op på min kanal. Okay. Ja, nej, jeg tror bare ikke, I er kommet med idéer, for at være ærlig. Jeg ved ikke, om I er kommet med idéer til navne. Jeg kigger lige igennem alle de afsnit. Afsnit. Stadig intet navn. Part 7. Vi bliver gravid. Oh my god, jeg tror ikke, det er der. Jeg ved virkelig ikke, at der... Jeg håber virkelig, I kommer med idéer, fordi så kan jeg lige hurtigt... Jeg skal lige hurtigt finde idéerne. Okay, der er i hvert fald en, der siger, at hvis det er en pige, så kunne hun hedde Allison. Det skal hun hedde, hvis det er en pige. Men det er det så ikke, desværre. Hvad siger vi? Hvad skal han hedde? Jeg tænker, skal han ikke hedde Jaden? Jo, Jaden. Hov, jeg kan ikke engang. Jaden, okay. Så har vi tvillinger! Vi fik en pige. Okay, Allison så. Fordi jeg lovede det. Okay, så bliver det Allison. Ej, hvor er jeg glad. Allison. Er det det? A-L-L-L-I. A-L-L. Oh my god. A-L-L-I-S-O-N. Godt. Ej, hvor er jeg glad. Ej, så har hun fandme fået tvillinger. Nå, men venner, det var... Hej, barnepige. Nå, venner, det var det for det her afsnit. Jeg håber virkelig, at I kunne lide det. Hvis du godt kunne lide det, så må du meget gerne give et like. Og husk selvfølgelig at abonnere på min kanal, hvis du er ny. Og næste afsnit, så er det selvfølgelig, at vi flytter ind i et hus. Håber jeg. Og det gør vi også, fordi yes, det gør vi. Og jeg håber virkelig bare, at I kommer til at nyde næste afsnit. Og jeg håber også, at I har nydt det her afsnit. Og hvis I har idéer til, hvad, for, sådan, hvad der skal ske i næste afsnit, så må I meget gerne, gøre, altså, så må I meget gerne komme med idéer. Og så tror jeg faktisk bare, det er det, jeg vil sige. Og så må I have en pissefed dag, og se faktisk bare i min næste video. Ha' det godt. Hej hej!